at flytte til Dubai og arbejde som stewardesse er nok mit livs bedste beslutning, men at sige op var mit livs anden bedste beslutning. Okay. Lisa, alle kender jo dig fra, som journalist, tror jeg, men Bachelorette især, og som influencer. Ja. Og derfor synes jeg måske, det kunne være spændende at komme sådan lidt mere ind under huden på dig, end alt det overfladiske udadvendte. For jeg læste et sted, at da du arbejdede i Emirates, så du var sådan lige i starten af 20'erne, der var det i virkeligheden sådan lidt et kompromis mellem noget, du gerne ville rejse og sådan nogle ting, men du synes i virkeligheden ikke, det er særlig rart. Ja. Og det synes jeg var spændende, om du ville fortælle noget om. Hvad var det, du oplevede der, og som helt ung at blive kastet ind i sådan en kæmpe firma, hvor man ligesom skulle mases ind i en rolle, forstår jeg? Ja, det er rigtigt. Altså, jeg kan godt lide at sige, hvis jeg må starte med at sige det, at flytte til Dubai og arbejde som stewardesse er nok mit livs bedste beslutning, men at sige op var mit livs anden bedste beslutning. Okay. Altså, jeg har altid været virkelig eventyrlisten, og ville rigtig gerne bo i udlandet, og ville rigtig gerne rejse. Og da jeg så var 20 år gammel, så faldt jeg over det her jobtilbud om, at Emirates de søgte nye stewardesser og kom til Danmark for at hyre nye. Og det søgte jeg så som 20-årig og kom igennem et nåleøje. Var der mange ansøgere? Jamen, det er noget med, at det er 200.000 om året, der søger, og så er det 3%, der bliver ansat. Så vi var ligesom 4-5 danskere i virksomheden, da jeg var der, da jeg blev ansat. Ja. Så det var virkelig sådan, det var et ret attraktivt job. Og det var en god mulighed for sådan en ung rejselysten person som mig, der gerne ville ud og se hele verden. Der skete bare det, at jeg som 17-18-årig, altså sådan 2-3 år forinden, fik en spiseforstyrrelse og dealede rigtig, rigtig meget med angst. Ja. Og da jeg ligesom kommer igennem den her ansættelsesproces, som tager et halvt år, den dag jeg ligesom bliver ringet op af Emirates og for at vide, at de rigtig gerne vil ansætte mig, der var jeg faktisk lige kommet ud fra min psykolog, som havde anbefalet mig, at jeg skulle lade mig indlægge eller bo på Stolpegården, som er et hjem for spiseforstyrrede. Det er jo kun, hvis det er ret alvorligt, kan man sige. Ja, præcis. Så du imod det råd? Det gjorde du så ikke? Jamen, jeg ventede så med hende en uge senere, da jeg havde en ny samtale med hende, og sagde til hende, jeg ved ikke rigtig helt, hvad for en beslutning jeg skal tage, om jeg skal gå til højre, eller om jeg skal gå til venstre, fordi enten så skal jeg bo på et opholdssted for spiseforstyrret, eller også så kan jeg flytte til Dubai og rejse jorden rundt og udleve en drøm. Og hun sagde jo så til mig, at det er jo ikke, fordi hun som min psykolog skal sidde og træffe beslutningerne for mig, men hun synes ikke, det var den mest optimale idé at flytte til Mellemøsten og være i en kultur, der er så præget af sådan skønhed og penge og den måde, du fremstår på. Ja. Men det valgte jeg jo så at gøre alligevel. Og, ved du egentlig, hvor din spiseforstyrrelse kom fra, og alt det her, og angsten og så videre? Altså, hvad bundede det ligesom i? Jeg tror egentlig bare, at det var en hård, ensom barndom. Jeg var sådan lidt en atypisk person, lidt overvægtig, briller, bøjle, fedtet hår. Altså meget gennemsnitlig? Ja, måske meget gennemsnitlig, men du ved, sådan en, der er nem at blive... Sådan en, der er nem at prikke til i folkeskolen. Det gjorde mig meget indadvendt. Og blev du mobbet i skolen? Ja, det gjorde jeg. Jeg skiftede skole. Gik i 4 forskellige klasser på 3 forskellige folkeskoler. Havde ekstremt svært ved at finde venner. Så jeg var virkelig jeg var ensom og følte mig forkert. Ja. Og jeg tror, at det er nok lidt startet der med min spiseforstyrrelse, min usikkerhed og sådan min angst. Så det er virkelig noget, du har haft med altså helt fra barndommen? Nej. Altså, min spiseforstyrrelse kom først, da jeg var de der 17-18 år. Det var bare, jeg tror bare, det var der, det begyndte at udvikle sig. Ja, okay. Ja, mine forældre blev skilt, da jeg var 15-16 år. Så tror jeg bare til sidst, så følte jeg mig bare så forkert og malplaceret i verden, at den eneste måde, jeg sådan kunne... Altså, det var en form for selvskade. Altså, min spiseforstyrrelse, det er bulimi. Og det startede egentlig ikke så meget på grund af mit udseende. Det var egentlig bare fordi, at jeg... Ligesom når folk skærer i sig selv, så begyndte jeg at kaste op, fordi det var en form for mig ligesom at afreagere på. Og så tog det så bare til, der jeg begyndte at tabe mig, fik komplimenter, og så bliver man jo...
så begynder man jo at dyrke det, fordi man jo netop får at vide, at man pludselig er god og glade ord. Ja, præcis. Så man kan finde ud af noget. Ej, hvor det flot, du har tabt dig og alt sådan noget. Så startede det egentlig ligesom bare der, og så har det bare noget, der har holdt ved i løbet af mine 20'er. Ja. Det er jo en frygtelig sygdom. Min mor havde den også. Så det er noget, jeg har haft inde på livet. Altså lige før jeg blev født, som jeg har hørt rigtig meget om det, set billeder af, hvordan det kan skade kroppen og sådan nogle ting. Ikke? Så det er virkelig noget, der er voldsomt. Men du vælger så alligevel at sige nej til behandlingen, og så tager du den første flyver mod Dubai. Ja, det gjorde jeg. Du overvejede ikke, om Dubai var det rigtige sted? Altså, der er jo flyselskaber også andre. Der er Lufthansa, Air France, der er jo, hvor man måske har nogle lidt andre idealer end Mellemøsten. Ja, helt sikkert. Det er også nogle helt andre arbejdsvilkår. Men jeg var virkelig drevet af det her med, at Mellemøsten er sådan knudepunktet, når man kigger på flyforbindelser. Ja, over Asien. Ja, altså også tværs over USA. Så hvis du gerne vil være stewardesse og flyve til sådan mest mulige lande, så er det rigtig godt at være placeret i Mellemøsten. Ja, okay. Så det er sådan det optimale stewardessejob, det er at komme til Mellemøsten. Var det så det? Jamen, det var mega fedt. Ja. Men jeg var jo slet ikke klar over, hvad det var for en... Jeg læste godt kontrakten, jeg underskrev, men jeg var ikke klar over, hvor fuldstændig vanvittigt den også var. Og det endte jo med, at jeg fik det meget værre med mig selv. Hvad var det i kontrakten? Jamen altså, først og fremmest så er det sådan en halvårskontrakt, man skriver under, hvor man skal betale en hel masse penge, hvis man siger op. Okay, så skal man betale for det? Ja, så skal man betale. Det er lidt langt væk fra almindelige danske ja, men hele verden er meget anderledes dernede, ja. Kan du huske, hvor meget du skulle betale? Jeg tror sådan 60.000, det er omkring 60-70.000 kroner. Wow. Ja. Det er altså også mange penge for en ung pige i starten af 20'erne, der bare gerne ud og opleve verden. Ja, men det var ikke engang det, der pressede mest, fordi at jeg vidste godt, at jeg godt kunne holde det et halvt år, selvom tingene var svære. Men det var mere fordi, at man også skriver under på den måde, du giver ligesom afkald på magten over din egen krop. Ja. Jeg fik et staffnummer, der hed 453349, og det var mit navn i 4 år. Jeg var bare mit nummer, og jeg havde ikke sådan lov til at ændre ved mit udseende, hvis ikke jeg sådan skriftligt bad om det i en ansøgning og fik en godkendelse. Altså hvad? Hvis jeg skulle farve hår, hvis jeg skulle farve hår, eller hvis jeg gerne ville have falske vipper, eller hvis jeg skulle have lavet mine bryster, for eksempel, eller hvordan mine negle skulle se ud. Der var altid kun 2 farver negle, man måtte have. Vildt. Ja, og det bliver jo enormt, altså det er jo et enormt presset arbejdsmiljø, når din arbejdsgiver har så meget magt over, hvordan du ser ud. Og man bliver også ansat på den måde, som ens kropsfigur ligesom ser ud. Så bliver man castet i forhold til højde, talje, altså fodstørrelse? Eller? Ja, så hver 6. måned, så bliver man varet, for at de ligesom kan sikre sig, at man ikke taber sig helt vildt meget eller tager på. Og så tog jeg så på 6-7 kilo på et tidspunkt, og fik at vide, at jeg skulle tabe det, fordi at min krop ikke længere passede til min uniform. Hvor jeg så spørger, kan man ikke bare få en ny uniform, eller kan den ikke bare blive gjort større? Og så var de sådan, nej, hvis ikke du taber dig de her 6-7 kilo inden for x antal måneder, så er vi nødt til at grounde, der hedder det. Okay, og så flyver man ikke længere? Og så flyver man ikke længere, før man har tabt sig. Skulle du så have været i Dubai permanent, eller hvad? Ja. Okay. Så har du så heller ikke lov til at rejse ud af landet, mens du er grounded. Okay. Du har ligesom sådan lidt en stuerrest. Så et meget, meget kontrolleret arbejdsmiljø, hvor at jeg simpelthen bare fik det meget værre, end da jeg boede hjemme i Danmark. Det lyder ikke som et stimulerende miljø. Nej, altså, det er det virkelig heller ikke. Hvor man kommer godt ikke igennem en psykisk hård tid. Nej, det var Hvad det med virkelig dine kollegaer egentlig? Altså, de kom vel også fra hele verden? Det var så været 6.000 nye, der startede der. Ja, vi var virkelig, virkelig mange. Altså, det der også var med det var, at jeg var egentlig meget heldig stillet, fordi jeg er dansker. Så hvis jeg bliver... Jeg havde det hele tiden sådan, at hvis jeg bliver fyret, fordi de fyrede folk som fluer, hvis man gjorde et eller andet. Altså hvis man ikke kunne overholde de her regler, der ligesom var indskrevet. Men jeg havde hele tiden i baghovedet, at hvis jeg bliver fyret, jamen, så kommer jeg bare hjem til Danmark. Men så måtte man godt rejse ud. Ja, hvis du bliver fyret og opsagt, så skal du også forlade landet. Så har du ikke nogen sponsor, der ligesom kan
gør, at du får lov til at bo i Dubai. Men rigtig mange af mine kollegaer kom jo fra nogle lande, som, altså, hvor de måske var lidt dårligere stillet, hvor at lønnen for dem måske svarede til, hvis de var uddannede læger eller kirurger. Ikke? Ja. Og deres løn gik jo, altså mange af mine venner, de brugte halvdelen, eller i hvert fald 75% også af deres løn på at sende hjem til deres familier, fordi de ligesom forsørgede dem. Så for mange af mine kollegaer, så var de faktisk endnu mere presset, fordi at de kunne ikke tillade deres familie heller. At, nej, det er klart, det må være en frygtelig... Ja. Så sådan, det er jo meget, jeg prøver virkelig at fortælle det kort, men det gjorde jo bare hele det her arbejdsmiljø, at jeg blev endnu mere angst og endnu mere stresset, og ligesom fik sådan nogle ritualer, som stadig lidt følger mig i dag. For eksempel sådan noget, som at jeg hver eneste gang, jeg skulle møde ind på arbejde, så var jeg nødt til at lukke mig sådan ud på et toilet og sidde en halv time og lave sådan nogle vejrtrækningsøvelser, fordi jeg simpelthen var så bange for at tage på arbejde. Nå. Altså, det var helt ekstremt. Altså, var du bange for at lave fejl? Jeg var bange for at begå fejl. Ja, fordi alt bare bliver sådan monitoreret. Det er jo sådan meget typisk i sådan et mellemøstligt land, at der er sådan noget rapportering. Med rapporteringskultur. Ja, nå okay, så man stikker hinanden? Man stikker hinanden for at komme højere op. Ja, så det var sådan nogle underlige år, fordi jeg egentlig et eller andet sted havde overbevist mig om, at jeg levede et rigtig godt liv. At det her, det var et godt liv. Mm-hmm. Fordi at jeg stod som 20-årig, jeg havde lige pludselig sådan måske flere penge, end jeg ville have fået derhjemme. Jeg kunne rejse, hele verden var åben. Dubai var fuld af fest og farver og solskin. Men jeg var jo virkelig... fanget på en eller anden måde? Jeg var virkelig fanget, og virkelig ulykkelig. Men, når man bor i Dubai på den der måde, hvor bor man henne? Altså, finder man selv sin egen lejlighed, eller har Emirates? Emirates, så bor man i sådan nogle Emirates-bygninger, som de stiller til rådighed. Okay. Så hele ens identitet er jo dit arbejde. Ja, det er klart. Bor man så alene, eller i grupper? Eller? Nej, så bor man med en roomie. Okay. Ja. Man kan rejse i hele verden? Ja, når man har fri. Ja. Så sådan nogle virkelig spændende år, hvor jeg lærte rigtig meget, men virkelig også en eller anden form for sådan en øjenåbning i form af, at man godt kan vende sin krop til at gå rundt i en tilstand, der er virkelig, virkelig dårlig. Og man kan vende sig selv så meget til det, at man fuldstændig sådan glemmer, at der findes en anden form for virkelighed, der egentlig er sundere for en. Det tror jeg er rigtigt. Hvis det giver mening. Og måske bilder sig ind, at det her, det er det bedste. Ja. Det tror jeg godt. Det tror jeg gælder i mange sammenhænge, altså at man ikke får sådan set ud over. Det kan også være, hvis man er i et voldeligt parforhold eller andet, ikke? Altså at tingene bliver normale, og man kan ikke rigtig overskue at bryde ud af det, og så overbeviser man sig om, at det kan alligevel ikke blive bedre. Der er også alle de gode ting. Og, kan du egentlig huske, at der er nogle af dine kollegaer, der så har sladret om dig? Altså, det har du oplevet? Ja, mange gange. Det var meget normalt. Altså, hvad kunne det være om? At du ikke lige havde serveret mælk til kaffen? Eller? Ja, faktisk. Men også sådan noget der med, at vi havde stiletter, når vi gik i lufthavnen. Og så når man skulle ind i flyet, så skiftede vi til flade sko, fordi det var mere sikkert. Og det måtte man aldrig gøre sådan foran de gæster, vi havde ombord på flyet. Og det var der så nogen, der fortalte min purser, som er en kabineleder. Og det gav mig så en skriftlig advarsel, som holder i 6 måneder. Og det er de mindste fejl, som ligesom... Og nu flere advarsler du får, nu færre sådan rettigheder har du. Okay, så det er sådan ligesom et kinesisk system, at man straffer folk socialt? Ja, det kan man godt sige. I Kina er det sådan et overvågningssamfund, hvor hvis du går over for rødt for eksempel, så får du den negative point. Og lige pludselig så kan du ikke hæve din løn længere, fordi nu har staten besluttet, at nu skal du sanktioneres. Ja, det lyder lidt sådan. Fordi hvis du kommer op på 3 advarelser, altså først var det mundtligt, så var det skriftligt, og så var det en final. Og den der final, den var et år. Og når du har en final warning, så kan du for eksempel overhovedet ikke bruge Emirates flybilletter. Du kan ikke rejse ud af landet på deres, altså på de der flybilletter, du ligesom får. Du
du kan ikke bytte dine flyvninger, du kan ikke søge, hvad for nogle flyvninger du gerne vil. Så det bliver sådan strammer nu flere. Okay. Ja, og det er også noget med, at man rører ned i løn og sådan noget der, så det er meget styret med de der advarsler. Og der skulle ingenting, altså det at skifte sko foran en passager, det var nok til at få det første klip i kortet. Ja, det kunne være hvad som helst. Så det var jo, jeg var virkelig, altså, jeg kunne heller ikke spise, når jeg var på arbejde, fordi jeg simpelthen var så bange for at gøre noget forkert. Så når man havde sådan en 12-timers flyvning, så fik du heller ikke noget mad? Jeg spiste faktisk på toilettet, fordi jeg var bange for, der foregik mange ting på det toilet. Ja, der foregår mange ting på toilettet. Yes, ja. Så nej, jeg var virkelig... jeg var bare et stort nævevrag i 4 år, uden faktisk at være klar over, at jeg var det. Var der ikke på noget tidspunkt, hvor du tænkte over, at det her, det er ikke fedt? Jo, men jeg tænkte, hvad kan jeg ellers? Ja. Jeg følte sådan, at jeg var blevet reduceret til at bare være sådan en robot på en flyvemaskine, og det var egentlig det eneste, jeg i virkeligheden kunne. Og jeg turde ikke rigtig træffe nogle andre valg, eller jeg turde ikke rigtig tro på, at der var nogle andre ting, jeg kunne finde ud af. Så det nedbryder i virkeligheden ens identitet og selvtillid? Rigtig meget. Talte du egentlig med nogle af de andre ansatte om det? Nej, det gør jeg virkelig ikke. Det var virkelig noget, jeg holdt for mig selv. Det fik man altså også negative point for, hvis man... Jeg turde ikke snakke dårligt om virksomheden eller til nogen, fordi jeg stolede bare slet ikke på nogen, der ligesom var heller ikke hende, du boede på værelse med? Jo, til en vis grad. Men jeg tænkte, at det var bedst slet ikke at sige noget om... Hvor kom hun fra i verden? Hun kom fra Island. Okay. Ja. Har man vel lidt det samme, altså lidt sikkerhedsnet ligesom i Danmark, ikke? Jo, præcis. Jeg tænker, det må være en vild oplevelse så, at også kunne tænke tilbage på nu, og du stopper efter 4 år. Ja. Hvordan kommer du egentlig ud af det? Altså, hvordan kommer du til den erkendelse, at det her, det er måske ikke det, du skal bruge hele livet på? Jamen, altså, jeg havde en kæreste dernede, og vi gik fra hinanden et halvt år, inden jeg flytter hjem. Var han også i Emirates? Eller? Nej, han arbejdede for en anden dansk virksomhed med base i Dubai. Men... og det måtte man godt for Emirates? Man måtte godt have en kæreste? Ja, man måtte godt have en kæreste. Men man skulle ligesom kalde dem for deres fætre. Altså, han kunne ikke komme og sove hos mig, hvis han skulle besøge mig. Hvis han skulle besøge mig, så måtte han ikke overnatte hos mig, og han skulle ligesom tjekkes ind som en fætter, fordi det kun var mandlige familiemedlemmer. Så sådan, man måtte godt, men man skulle stadig sådan officielt holde det skjult og kalde dem sin fætter. Det var meget styret, fordi men måtte du så overnatte hos ham? Jeg måtte godt overnatte hos ham. Og var du så også en kusine? Jeg tror, fordi han ikke boede under en Emirates-facilitet, så havde han selv sørget for sin bygning, så der var det lige meget. Men i princippet, så hvis ikke man var på god fod med sine naboer, så kunne de jo for eksempel godt melde dig til politiet for at sove sammen, fordi man på daværende tidspunkt, jeg ved reglen eller loven er blevet lavet om, men på daværende tidspunkt må du ikke sove med et andet køn, så det ikke var et familiemedlem, hvis ikke man var gift. Det kunne man komme i fængsel for. Wow. Så det var også meget... Altså selv dit privatliv var meget kontrolleret. Tænkte du egentlig over det? Altså var det sådan, man tænkte, vi må hellere lige vente, til vi er ude af Dubai? Nej, altså jeg tænkte ikke så meget over det, men jeg tænkte meget over, at vi ikke gik og holdt i hånd på gaden, og vi ikke kyssede offentligt. Og for eksempel så fik jeg blærebetændelse, og da jeg sidder hos lægen, så spørger hun mig, om der er mulighed for, at jeg kunne være gravid. Ja. Og det vidste jeg jo sådan set ikke, om jeg var. Men jeg vidste godt, at hvis jeg skal tisse en kop, og hun kan dokumentere, at jeg er blevet gravid, så kommer jeg i fængsel. Fordi så har jeg haft sex uden for ægteskab, og det er jo strafbart. Også selvom det måske er foregået på en rejse? Ja, det er det. Fordi så det at være gravid uden at være gift i Dubai, gør man ryger i fængsel? Ja, det var strafbart. Specielt fordi, at jeg jo... Ja, det var det, ja. Så jeg kan huske, at jeg var så bange for at skulle tage den der test, at jeg faktisk ender med at gå, og så købe en flybillet hjem til Danmark for at komme til min egen læge. Ja. For at få tjekket, hvad det var, jeg fejlede. Og så var det kun betændelse? Og så var det blærebetændelse, ja. Men det er helt vildt, når jeg sådan tænker tilbage på alle de her episoder, hvor fuldstændig kontrolleret og bange jeg har været. Jamen, det var det også. Altså både Emirates som firma, der jo er ejet af de samme mennesker, der styrer hele Dubai, ikke? Der er indtryk af den statsejede. Ja, præcis. Men jo også samfundet. Altså, hvordan kunne du holde ud at bo i det? Sådan kontrolsamfund i 4 år? Ja, jamen altså, det føler jeg jo heller ikke helt, at jeg kunne, fordi jeg blev virkelig syg af det.
Så du kom i virkeligheden med bulimi og angst, og fik det værre. Ja. Hvornår gik det op for dig, at du ikke kom af med dine lidelser der? Jamen, jeg tror ikke rigtigt, det på noget tidspunkt sådan der gik op for mig. Jeg tror bare, at jeg var nået til en anden form for erkendelse af, at det her det er bare et livsvilkår for mig, at jeg har det sådan her. Altså, at jeg har de her tanker, det er nok noget, jeg bare altid vil have. Ja. Så om jeg flytter hjem til Danmark, eller om jeg bliver her, så er det nok bare sådan, min hjerne og min krop er skruet sammen. Så jeg var sådan lidt, der er nok ikke noget håb for, at det her nogensinde skal blive bedre, eller at min psyke nogensinde skal blive bedre. Ja, så det er ikke samfundet, det er mig, der er noget galt med. Ja. Ja, men det er jo nok en menneskelig reaktion. At man kan ikke ændre omstændighederne alligevel. Ja. Men jeg beslutter mig jo så for at tage hjem. Ja. Det er mig og min kæreste, vi går fra hinanden. Og jeg, siden jeg var 10, rigtig gerne ville være journalist. Ja. Men det var jo så en af grundene til, at jeg heller ikke rigtig turde sige op i Emirates og komme hjem og søge journaliststudiet, fordi jeg var så bange for, at jeg faktisk bare ikke, altså sådan, jeg var bange for, at hele min illusion omkring mig selv, om at jeg ikke var dygtig nok, altså at jeg så ville komme hjem og så fejle, og hvad skulle jeg så? Det var også noget af det, der ligesom afholdt mig fra det forstår jeg godt. Men, hvordan kommer du, altså en ting er at ville være journalist og sådan nogle ting, men så i det alt det her, du beskriver, hvor du i virkeligheden virker meget skrøbelig, så hvordan kommer man så frem til den beslutning? Ja, jeg tror, at jeg en eller anden aften bare tænkte, at hvis jeg ikke gør det nu, så kommer jeg aldrig til at gøre det. Så jeg er bare fanget her for evigt. Var det efter, I var gået fra hinanden? Ja. Og du ved, altid når man lige har gået ud af et forhold, sådan er det i hvert fald for mig, så får man sådan en kampgejs, eller sådan en gnist ind i sig, hvor man er sådan der, goddagen. Ja, præcis, hvor man bare sådan, okay, nu må jeg simpelthen tage styring over mit eget liv, og den måde, jeg lever mit liv på. Og hvis ikke jeg sender den opsigelse til Emirates, så får jeg det aldrig gjort. Og så sendte jeg den så med sådan en 3 måneders varsel. Og ender faktisk med at flyve hjem til Danmark 2 uger inden, at landet lukker ned første gang der i marts. Med coronaen? Ja, 2020. Okay. Så jeg føler også, der var nogen, der ligesom havde holdt en hånd over mig, at jeg ligesom kom hjem til Danmark. Ellers havde du været fanget i Dubai? Ellers så var jeg fanget der, ja. Og søgte så journaliststudiet og kom så ind. Ja. Så du ved, det hele endte jo godt. Og jeg kunne jo tilsyneladende godt finde ud af de ting, jeg satte mig for, så det var jo virkelig rart. Men jeg kan huske nemlig, at da jeg kom hjem, da jeg lander i København, at jeg bare bliver ramt af sådan en ekstrem lettelse, som jeg kan ikke engang sådan helt beskrive, hvordan den der følelse var. Men om aftenen, da jeg så skal lægge mig til at sove, jeg er hos min far, fordi der er en uge, før jeg overtager nøglerne til den anden lejlighed, jeg skal bo i, så kan jeg bare mærke, sådan virkelig underligt med, at jeg sådan åbner vinduet der om natten, og jeg kan bare mærke, at alt det der pres, og sådan alt det, som jeg føler, at jeg var blevet, angst, og alt det, som Emirates havde sådan budt mig, eller forvandlet mig til, eller ja, det bare fløj ud gennem vinduet, og sådan der ud i natten, og dagen efter, da jeg vågnede, så følte jeg bare, at jeg et eller andet sted bare kunne få lov til at være Lisa igen, i stedet for det der sindssyge pres og mit skide startnummer, og være et nummer, ja. Og det gik bare op for mig, at, som jeg også nævnte tidligere, hvordan man virkelig bare kan vende sig til at være noget, ligesom et voldeligt forhold, altså hvordan man virkelig bare kan vende sig til at være i en eller anden form for tilværelse i sit liv, som er så sindssygt usundt. Og så bare være fuldstændig overbevist om, at det er bare sådan, det livet er. Ja, det virker. På den ene side virker det jo helt vildt, men på den anden side forstår jeg også godt de psykologiske mekanismer, der gør, at det er svært at bryde ud, fordi det ser man jo også i andre sammenhæng. Men var du aldrig de 4 år, du boede dernede, var du vel hjemme på besøg i Danmark og se din familie og sådan noget? Ja, meget sjældent. Nå. Jeg havde sådan nogle 24 timers layovers en gang hver anden måned. Okay, ja. Og så kom jeg jo hjem der og så dem, men de der 4 år, jeg boede i Dubai, så var det meget, meget sjældent, jeg var hjemme i Danmark. Okay. Ja. Også relativt kort tid, hvis man meget også kort er lidt jetlagt. Og ja, sådan noget. Ja. Det var så det var ikke sådan, du fik fortalt din mor og far om de her ting, og I kunne snakke om, at det måske var et usundt miljø? Jo, jeg fortalte godt mine forældre om det. De ville også virkelig gerne have, at jeg kom hjem. Men jeg var jo bare meget stedig, fordi jeg vidste ikke,
jeg turde bare ikke rigtig sige op, fordi Nej. jeg var bange for, hvad der så skulle ske med mig. Selvfølgelig. Men så kom corona. Ja, så kom corona. Og så blev vi alle sammen lukket ned. Ja. Og det var du måske en af de få, der faktisk synes var meget fedt. Altså, ikke lukket jo, ned, men jo, det kan man godt sige. Altså, når jeg kigger tilbage på corona 2020, det forår, altså, det var nok noget af det bedste, der kunne ske for mig. Ja. Fordi jeg simpelthen var så drænet, at alt, jeg havde brug for, det var ro, og der ikke skete alt muligt omkring mig, og at jeg ikke skulle møde op nogen steder og være noget, men at jeg vitterligt bare kunne sidde oppe i min mors sommerhus i nattøj, og ikke gå med makeup og være ligeglad med at vaske mit hår, og ikke skulle ud og pretende, at jeg havde et eller andet godt humør, og leve op til noget. Ja. Altså det der med, at jeg bare kunne være oppe i en skov i Rørvig, og være ligeglad med, hvordan jeg ser ud, og hvad folk synes om mig, det var sindssygt sundt for mig. Ja. Så jeg tænker tilbage på, altså første lockdown, corona, der tænker jeg tilbage som, at det nærmest reddede mig. Mm. Ja. Det gav dig noget ro. Og helt vildt. Og måske også der, du finder modet så til at forfølge din drømme om at blive journalist. Præcis. Der var jo lige pludselig rigtig meget tid til at læse op på, hvad der sker i samfundet, og når man søger journaliststudiet, så skal man jo igennem sådan en optagelsesprøve, hvor der er alle de her spørgsmål fra alle mulige forskellige emner, så det sad jeg jo bare nørdet helt vildt og læste op på, okay, hvad der egentlig sket i Danmark de sidste 4 år, fordi jeg aner ikke rigtigt, hvad der er foregået. While I was away. Ja, så det var bare a blessing in the sky, at corona lige ramte, da jeg kom hjem fra Dubai. Hvordan er det så at være studerende lige pludselig? Altså i Danmark har man jo rigtig meget frihed, og man skal udfylde sin egen kreativitet og alle sådan nogle ting. Det må jo stå noget i kontrast til at være ansat som sådan en, fuldstændig kontrolleret stewardesse i Emirates. Det var også helt vildt. Hvordan var det at håndtere den frihed og pludselig skulle stå på egne ben? Det var for det første vildt dejligt, men jeg kan også synes nogle meget klare sådan eksempler på, hvor sådan det der med, hvem er det, jeg skal kontakte, hvem er det, jeg skal kontakte, og hvad er konsekvensen, hvis jeg lægger mig syg i dag. Og det er jo sådan, det er der jo ikke nogen, der går op i. Får du det en warning? Ja, præcis. Det er jo, folk er jo ligeglade med, og jeg kan huske, jeg var meget sådan, hvem er det, jeg ringede til studiet, og sådan, hvis ikke jeg kommer i dag, hvem skal jeg sige det her til? Hvor de sådan, jamen det er jo din egen sag, om du kommer eller ej. Det var sådan helt nyt for mig, at det var min egen beslutning, og det der med at gå på toilettet midt i undervisningen, at det også var acceptabelt. Det var virkelig sådan, det var som, jeg kom fra en helt anden verden. Jeg var slet ikke vant til, at der var så frie tøjler. Og også den måde, man jo læser, altså studerer journalistik på, hele vores samfund i forhold til journalistik er jo også meget anderledes i forhold til Dubai, hvor at medierne jo også er styret af landet. Ja, du kunne tænke. Ja, og jeg læste jo, altså jeg prøvede at læse en lille smule journalistik som sådan en hobbygeschæft, da jeg boede i Dubai, men lagde jo også mærke til, at de har jo en helt anden måde. Det er jo et helt andet system, de har, hvad angår medier dernede. Så det der med, at kan du læse arabisk, eller var det britiske medier? Det var britiske medier, ja. Eller engelsk? Ja, engelsk, ja. Så det var virkelig, det var virkelig en underlig følelse at komme hjem til Danmark. Også bare det der med, at jeg kunne vælge, hvad for noget tøj, jeg skulle på. Ja, altså sådan, det er en meget rar oplevelse hver morgen, så man kan afstemme lidt med sit humør og sådan nogle ting. Ja, og at det ikke ville give mig en warning, at jeg tog på. Ja. At jeg ikke skulle bede nogen, jeg skulle ikke have en skriftlig godkendelse til at farve mit hår blond. Altså sådan, jeg var bare sådan... Altså det vi andre betragter som helt naturlige frihedsting. Ja. Har du egentlig stadigvæk kontakt til nogle af dine tidligere kollegaer i Emirates? Ikke rigtigt, nej. Det er sådan glidet lidt ud. Jeg tror også bare, at vores værdier blev forskellige. Ja. Var der mange danskere? Nej, der var ikke så mange. Jeg havde ikke rigtig nogen danske venner. Det var mere fra udlandet. Men jeg tror, at når man kommer tilbage til sit eget land, så går man jo lidt i et med det. Ja, selvfølgelig, men jeg mener, det må også have været også en ekstrem oplevelse sammen med andre. Altså at være så kontrolleret og at leve i frygt. Ja. Det kunne godt være noget, man vendte tilbage til. Altså jeg ved godt, det ikke kan sammenlignes direkte, men det minder mig lidt om folk, der har brudt ud af Scientology eller sådan et eller andet. Ja, ikke? Altså hvor man bare har været igennem nogle virkelig kontrollerede processer og ikke kan se, at man kan komme ud af det, fordi man har alle sine venner og sin familie og sådan nogle ting. Og derfor kunne det godt være, at der ligesom var samme psykologi i det, når man så var stoppet, at man
mødtes en gang imellem og sagde, hvordan gik det med hende eller ham? Eller? Men det har vi også, altså det har vi også gjort, men nu er det jo, nu er det 4,5 år siden snart, jeg kom hjem. Så på den måde, så er relationerne også lidt glædet ud i sandet. Ørkensandet, Så, men jo, det har da været vildt terapeutisk at snakke om det efterfølgende, specielt når de også selv sagde op, og de ligesom også fik den distance til jobbet, som man ligesom kunne... Pludselig kan man i fællesskab se, hvor skørt det er, det man har været igennem. Ja. Har du egentlig så fået styr på... altså, du ser jo fantastisk ud i dag, frisk, sund, glad, men har du fået styr på de ting, som du kæmpede med? Nej, det har jeg ikke. Det er stadig en ongoing proces. Jeg føler helt klart, at jeg er et bedre sted, end jeg var, da jeg var i starten af 20'erne. Men jeg tror, at når man sådan først har haft det inde, altså op i sit hoved og på sin krop i så mange år, så tror jeg, det er rigtig svært at komme helt af med nogle af de der tanker, man har. Så det er stadig noget, jeg sådan dealer med, men i det mindste så er det mindre, end hvad det har været. Så tænker jeg, at så går det jo i det mindste den rigtige vej. Kan du tale med nogen om det? Du mødte din kæreste i Bachelorette-programmet. Nå. Har jeg læst? Ja. Og tillykke med det. Ja, tak. Så kan du sådan tale med ham eller andre om det, så det ikke bliver sådan noget tabu, du skal gå med alene? Ja, altså jeg er virkelig... Jeg har været meget lukket omkring, hvordan jeg har haft det, og har været meget privat om det, lige indtil jeg var med i Bachelorette og åbnede op om det på tv. Ja. Så efterfølgende har jeg været ude og snakke rigtig meget om det, og i dag så kan jeg rigtig godt lide at være en person, der netop taler om det. Ja. Det er for det første virkelig hjælpsomt for mig selv, for mit eget velvære, men det er også samtidig noget, jeg sådan, egentlig er ret stolt af at være en person, der gør, og jeg er virkelig glad for, at jeg kan få lov til at bruge min stemme til at tale ind i nogle emner, som har så stor betydning for andre mennesker. Ja. Så jeg er vildt glad for, at det både er noget, som jeg har fundet mod til at tale om, og så samtidig kan være noget, som hjælper andre mennesker, der står i samme situation. Det tror jeg er helt rigtigt. Og man skal også vedstå så, at når man gør sådan noget, så har det to sider. Der er både noget i det for en selv, men jo også for andre. Ja. Får du feedback sådan fra folk derude, eller nogen, der henvender sig, fordi du har delt din historie og siger, hey Lisa, jeg sidder med de her problemer, kan du give mig et råd? Ja, det gør jeg, og det er rigtig dejligt. Jeg får dem både i min indbakke på diverse medier, og får dem også på mails, og det er dejligt at læse, og nu er jeg jo så også gået i gang med at lave en podcast sammen med Foreningen for Spiseforstyrrelser og Selvskade, hvor at vi inviterer nogle forskellige offentlige personer, der også er ude og snakke om, at de har haft det inde på livet. Så det er rigtig dejligt, at det bliver grebet, og at det bliver taget godt imod, og at jeg kan mærke, at selvom det måske er for en lille gruppe af mennesker, bare det, at det har betydning for nogen, det er som om, at så giver det lige pludselig mening for mig, at jeg selv skulle dele med de her ting, fordi hvis mine historier kan hjælpe andre mennesker med at føle sig mindre alene i de følelser, de har, så føles det bare som om, at det var det værd, at jeg selv skulle igennem det. Det offer, man har givet, det var så ikke for ingenting, men kan bruges til noget positivt. Ja. Jeg er nødt til at spørge her til sidst alligevel, altså alt det, du fortæller, synes jeg står lidt i kontrast til det så at springe ud som reality-stjerne. Ja. Altså en lidt introvert pige, som gerne vil ud og opleve verden, og som kommer ind i et meget kontrolleret miljø, og så videre. Gerne være journalist. Ja. Men hvordan ender man så med at være med i sådan et datingprogram? Ja. Jeg har ikke set det, så jeg håber, det er okay, jeg kalder det sådan. Ja, det er det jo også. Jamen altså, det er jo også det, som der er blevet kommenteret meget på omkring min persona, at jeg jo virkelig er kompleks. Altså sådan, så er jeg stewardesse, og så skriver jeg om klima på Politikken, og så er jeg journaliststuderende, og så er jeg lige pludselig med i et datingprogram. Men jeg tror bare, at jeg er meget eventyrlysten. Og jeg kan virkelig godt lide at være sammen med mennesker, og jeg elsker at møde nye mennesker. Så jeg tror, det er det, der driver mig. Og jeg havde heller ikke selv set Bachelorette, da Carsten kom ind i min indbakke og spurgte, om jeg havde lyst til at være med, og tænkte egentlig først, at det skulle jeg ikke. Men, så du kendte slet ikke konceptet? Nej, jeg havde ikke set det. Så jeg vidste heller ikke helt, hvad det gik ud på inden. Men så blev jeg jo tilbudt det, og så synes jeg jo, det virkede som
noget sjovt, og et eller andet sted også noget lærerigt, og sådan en personlig rejse også. Ja, og vel også sådan en once in a lifetime opportunity. Helt vildt, ja. Det er ikke noget, man får. Der er ikke så mange, der får tilbuddet. Nej, det er der ikke. Og ja, jeg var jo på Politikken, da jeg blev spurgt, og ville selvfølgelig Spurgte du så dem om lov? Ja, selvfølgelig, fordi det var virkelig altså sådan, min uddannelse, og det praktikforløb, som jeg havde på Politikken, det var ligesom min første prioritet, så hvis Politikken ikke stod inden for det, så ville jeg selvfølgelig sige nej. Men da jeg så spørger Politikken, hvad synes I, skal jeg gøre det? Altså, så klappede de bare deres hænder og sagde, det synes de bare var vildt sjovt, og det kunne være, at jeg kunne være med til at gøre avisen lidt mere woke. Så jeg var sådan, okay, hvis Politikken... Lidt mere woke. Det var det, de sagde? Ja. Okay. Så jeg var sådan, okay, hvis Politikken synes, det her det er en god idé, så gør jeg det bare. Det var så den præcis modsatte reaktion af, hvad du havde fået i Emirates. Ja. Måske også en meget smuk afrunding på hele den rejse, du har været på. Så. Ja. Lisa, det har virkelig været en fornøjelse at møde dig og måtte tale med dig, og tusind tak, fordi du ville fortælle så åbenhjertigt. Ja, selvfølgelig. Det er dejligt at kunne.